Dine fans har ikke hørt fra dig i noget tid. Nej, det ved jeg kraftedeme da godt, Facebook, altså. Hold op med at poppe op. Jeg ved det godt. Altså, for helvede. Dine fans har ikke hørt fra dig i noget tid. Nej, men altså. Det kunne du lige rende ud, hva'? Facebook. Med dine algoritmer, som får alle mine videoer til at forsvinde på magisk vis. Men så må du for helvede nok kunne regne ud, at du ser din algoritme, at jeg er gift og har en djævelbarn, så kan du din algoritme vil regne ud på en eller anden måde, at jeg skifter blæ hver kvarter, og jeg ikke har tid til at altså, sidde og redigere for fanden. Det kan du ikke regne ud. Du kan godt regne ud, at jeg ikke har lagt noget op til dine fans, men du kan ikke regne ud, at der er lort over det hele. Hej, og velkommen. Velkommen til denne video. Ja, min daglige video hver 12. uge. Min video kommer hver dag, når der er gået 12 uger. Så. Velkommen. Og nu tænker jeg nok. Er det? Hvad så, kone? Hvad laver du? Det er arbejdslejr. Kræver arbejdsbajer. Går du og drikker bajer? Klokken er 12, skat. Ej, det er snart ikke. Nå, men jeg kommer ud og drikker bajer med dig så. Jeg skal lige, filme. Så. Vil du være med? Nej, jeg vil bare have en mis. Ja, så ulækker vi, når der ikke er kamera på. Hej, hej skat! Hej, hej søde! Hej, jeg kommer til at savne dig, mens du er væk. Har du god fornøjelse? Jeg vil tænke på den her gavel, som om det var dig. Eller... Bare lad være med det. Ja, det lader jeg være med. Fordi den giver det dårligt med. Ja. Hej! Hej. Velkommen tilbage. Ja, vi er lidt ulækker. Nå, men hvad fanden kom jeg fra? Ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder med en kæmpegavel i hånden. T-shirt! Helvede, fra mikrofonen. Her for helvede, står der. Der er lige et par stykker tilbage oppe i regnbrøden. Vi kunne rigtig hurtigt, så kan du få en t-shirt op fra regnbrøden. Altså, der var faktisk, jeg havde en konkurrence, og larmer de meget i mikrofonen her. Er det sådan noget ASMR, sådan noget lyd? Hvad er det jo? Er det lydporno? Hvad fanden? Jeg ved ikke, hvad fanden det er. Jeg gider ikke lave det. Jeg laver det ikke. Jeg er helt stille nu. Jeg laver ikke noget. I kunne vinde en t-shirt. Så kan I vinde en t-shirt. Den passer perfekt. Og Molly, du har også en t-shirt på. Yeah! Nej, det er okay. Ja, men så slemmer det da ikke. Så krammer jeg den der trøjde heller ikke. Se, det er far. Det er far, der er på laks. Og det har ikke været nemt, fordi der har jo fandme været... Ej, men det er jo sad, der har været... Altså, jeg er blevet bombarderet med... I hvert fald... 14 svar. Hold din kæft, Monika. Det er også, det er fint. Og måden, jeg har fundet vinderen på... Der har fundet en vinder. Der har fundet vinder. Og måden jeg har fundet vinderen på, det er, jeg lavede 3 liter sviskegrød, som jeg gav til Molly. Og så printede jeg alle jeres navne ud med et lille billede på. Så lagde jeg Molly ned på gulvet, og så gav jeg hende mælk og mælk og mælk og mælk og mere mælk oven i sviskegrød. Sviskegrød og mælk, helt kroppen. Og så den første, hun enten tisser, skider eller gylper på, vinder så ingenting. Men den anden, hun tisser, gylper, skider på, han eller hun er så den, som at der altså heller ikke vinder en gajol eller nej. Men den tredje tisser, skider, gylper på, den person vinder heller ikke noget, fordi jeg har ikke fyldt hende med fisker og mælk. Men det var for meget besvær. Jeg har ikke noget fisker, jeg har heller ikke mere mælk. Så det jeg gjorde, det var, at jeg tog telefonen her, og så sad jeg og scrollede på YouTube sammen med Molly, og så gjorde jeg sådan her. Værsgo Molly, for så gør hun altså sådan her. Altså, og med de her 3 fingre, der kan hun slette 4 apps på en gang, har jeg fundet ud af. Men hun godt skal vælge en vinder på YouTube. Så jeg scrollede og gjorde sådan her. Og vinderen er... En Monika, eller en Monika, eller en Monika. Hvad fanden? Har der ikke været laksefar? Eller en laksefar. Ja. Det er en kæmpe gævel der. Jeg kommer aldrig igennem. Her er vinderen. Tillykke! Simse Workshop har vundet. Tillykke, du har ret. Du svarede Havfras og Riverdance. Det ved alle. Du har ret, det ved alle 14. Alle 14 vidste. Så der er 14, der ved det. Og mig, 15. Okay. Ja, det var det. Du må vælge en t-shirt. Du må skrive til mig inde på Instagram på Facebook. Og så kan du lige vælge laks eller... Fjort. Og I andre, I kan selvfølgelig også, I andre 13 andre. Tusindvis af andre Wisley-fans, som sidder derude. I kan stadigvæk få en. Jeg har lige... Det er simpelthen ikke, det er ikke mange, der tilbage. Kassen bliver mindre og mindre. Eller, kassen bliver større. Men det koster 99 kroner i pant. Så kan I få sådan en t-shirt. Nå, men det var det. Tillykke.
Ja, jeg ved godt, der kommer bare op ind på herinde på Misle Gøngen. Eller nu, det kan godt være, det er YouTube, du ser det på. Det ved jeg ikke. Det er der ingen, der ved. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Der er ikke så meget på Facebook, fordi Facebooks algoritmer, de kan ikke finde ud af at lægge mine videoer frem. Når jeg lægger video op, så lægger jeg videoen her, og så kommer der alt muligt dårligt ovenpå. Og så bliver den bliver... Den forsvinder. Den bliver mast. Så jeg lægger far på varsel video op stadigvæk på YouTube, som I kan følge med. Og det kommer også hver dag, hver fjerde torsdag. Cirka. Plus minus. Det er jo altid lidt tid, når jeg lige skal passe barn, eller kone, eller male, eller handle, eller støvsuge, rydde op, blive pæk, på græs, ringe til skovsen, eller i 9.000 andre ting, som lillefar han skal ånden. Og når jeg ikke laver det, vejret er ved at blive godt, så står jeg og griller. Jeg er også begyndt at skate igen, og jeg laver stand-up, så altså, det er ikke meget tid. Min mave, den klør. I kan lige til sidst have få et klip af mig, der skater. I anledning af, at jeg begyndte at skate. Så kan I få et klip fra i torsdags. Og så kan I få et klip, som er faktisk 10 år gammel. Så kan I få sådan en 10 års jubilæumsklip. Et gammelt klip, hvor jeg skater og faktisk hopper over et helt bord. Og en 2-3 stole, tror jeg. Jeg var noget vildere dengang. Jeg klærer helt lortet. Så I kan lige få et par klip først af mig i dag. Så får I lige klippet af det bedste til sidst, hvor jeg simpelthen dengang var jeg min unge dage i stand til at simpelthen altså hoppe hen over 2-3 stole og et bord. Skal der noget mere bajer? Lillefar skal have bajer.